Risikofader på 3. Med Matthew Lodal og Martin Christensen. Dun. Og hvad skal lave det, Martin? Vi skal snakke om den nye Lexiko, der lige kom på banen i går. Og så skal vi snakke om dagens quiz-program. Ja, og vi skal først med mig i dag, for vi skal også snakke om de nye Alka-batterier. AA. God nok. Ja, og så det virker bare sjovt. Det er det, vi skal starte med. Det er sjovt nok, fordi at jeg hørte en ekspert, der sagde, at de er ikke så gode. Og så får vi altså besøg af en ekspert her i dag, som hedder Alka-Line. Og jeg skulle lige så sige, at han taler lidt sjovt. Men her kommer så, lad os se, hvad han kan fortælle om. Jeg har personligt lavet de Alka-batterier her. Og det er plus-batterier, og det gør de ekstra gode. Hvad skal jeg mere sige? Det er han hårdt. Nej tak, så har jeg en i munden, men ellers så var det fint nok, hvis jeg sådan en på en. Men jeg har sådan en slags spejderhavl, så er jeg bare den her. Den skal tælle en 2. Ja, den var tidligt, så. Det er en selvfølge. Ja, det er jeg før med alkaline. Det er alka, det er salkat. Ja, det er. Jo. Ja, det er nemlig min bror for arbejde. Ja, det er nu her. Ja, okay, men det er fordi, det er en pusbus. Det gør så en ekstra system, der er herinde med salgssyre, der producerer det. Og så giver den ekstra strømledning ind til Gameboyen. Og det er noget med den, man bruger altså. Jamen, der står jo pus på alle sammen. Hold op. Der står pus på alle sammen. Nej. Der står minus på dem. Nej, det gør der ikke vel. Det var nu, at nej, men det er fordi, at der er en plus der, og så er der en minus der. Men det gør ikke noget. Nå, farvel. Vi ses. Af for staten. Hej igen, Martin. Hvad? Det var da en værdyr. Der kom ind der. Det studie. Martin, må tage den her? Ja, bare gør det. Og skal jeg tage den? Det kan jeg også godt. Det er en spejderhavl. Og så tage den der. Det var næsten godt. Ja. Ja, det var jo Søren Jacobsen. Nej, jeg tror, vi skal til bonuskvisten. Nej, vi skal til lektiebogen. Ja, lektiebogen, det er rigtigt. Vi kan se, at det er en rigtig god lektiebog for Jojo. Alle helgensdag. Ja. Men der står ikke, at det er Halloween-dag. Og det er jo helt specielt fejl. En helt speciel dag, vi har i dag. Det er simpelthen Halloween. Og det skal fejres med en lille ekstra quiz. Og vi simpelthen har lagt hele 5 kroner ekstra i quizzen. Det er altså de 15 hele kroner. Hvor er det smukt. Matthew, hvad mere? Og så er det personligt. Så er en lille smiley. Væskeleder er med. Vi løber til en videokamera bagefter. Så kan vi sende. Vi er gået ind på sjovsiden, det er klart. Ja. Så kan vi se billeder af det. Den er flot. Den fungerer. Og nu skal vi quizzen. Dagens quiz. Vi skal selvfølgelig starte med rimord. Det er den normale quiz. I dag, det tager vi krus. Som rimord. Og så er det en teknik. Jeg ringer personligt op. Nej, jeg siger nu lige om 3 sekunder. Så snart jeg har sagt nu, hvor folk begynder at ringe ind. Og man skal starte med at sige, hvad det rimer, inden man når at sige andet. Så jeg siger nu. Ja, det er mange rødsen. Jeg kan tale med Erik. Ej, jeg kan da lige sige det første. Lortepis. Hov. Jeg kan lige få en ordentlig annonce på her. Desværre. Han skulle have sagt det nu, først det gjorde han ikke. Jeg ringer op igen. Ja, hvem taler jeg med? Du taler med Grete. Jamen, lille til Grete, hører du ikke efter? Jo. Jeg sagde, at du skal sige ordet først, og så siger du, ja, det er Grete. Som om det er en selvfølge. Men jeg har ikke med her på programmet i dag. Så må gang tælle med 2. Ja, jeg er en Bornholmer her på Bornholm. Farvel, vi giver det ikke snakke med dig, sådan en lille lort. Så må gang, ja, vi er halvsvenske, halv Bornholm med. Det er bare forstår det. Ja, de er på dårlig, så kan personlig fart på det for bil. Lort. Skal vi tage videre? Nej, lad os tage et nyt ord. Vi tager et nyt ord. Der er åbenbart ingen, der kan finde ud af det, så
og vi tager Vi tager... Nej. Shows. Nej. Jeg kunne ikke Jeg bestemmer. Okay. Nu bliver det så en... Næsehornsfilet. Banan. Banan. Det er en god en. Det må jeg nok sige. Jamen, tæller med. Du tager med Andersen Lichtenstein igen. Jeg vil være på sidste quiz. Ja, okay, da. One stat. Vi er tvillinger. Yes. Un brutas. Yes. Okay. Jeg må nok sige, det var kommet til en overraskelse, men hvad tror I svaret er? I skal lige have en chance mere. Jamen altså, det er klart, det er næsehåndsballe. Eller hvad siger der? Tvillingebrothers. Yes. Yes. Jeg tror det er en kode. Hvad er det? Das ist yes ein stor styrs. Ja, genial. Okay, tæl med dans. Ja, det kan vi skos. Jeg skal lige ind på ret kurs. Ja, så er jeg ikke altså. Jeg prøver lige at tage lidt andet. Og det er svaret altså rigtigt. Det er desværre, ja. Jeg vil sige, jeg er overrasket. Det må jeg nok sige. Vi får en smiley plus 15 kroner. Det står, nej, det er jo ikke tillægsvæsen. De får kun 10. Plus den der smiley. Det er ikke tillægsrunden, det her. Nej, det er det. Men lad os så flot gøre, piger. Ja, det er kontraheret mig lettere, vi skal have sådan så, det kan jeg. Ja, sådan er det, jeg tager på nu her. Ja, du er da ikke for det. Ja. De har en god opgang. Lad mærke til, det var dem, vi har talt med i går. Det var det jo. Det var Andreas Lichtenstein. Den gamle gris. Okay, men vi skal videre med tillægsquizzen, hvor du altså kan vinde helt op til 15 kroner plus en smiley. Vi ringer op. Og det her, det er nemlig ikke ringord. Det er meget spændende. Det er hvem, der hurtigt skal tælle 10 og ringe op. Jamen, taler med. Ja, det er Bjarne fra Nykøbing Falster. Ja. Har du allerede talt til 10? Ja, det kan man godt sige. Jeg tager lige til 10. Skal du tælle ordentligt? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men det er jo hurtigt nok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, farvel. Ja, vi prøver lige at... Der er mere på nu. Jamen, taler med. Taler med Hans Brøndsted. Hudskyld. Hudskyld, der er sådan nogle ordentlige hørmer. Ja, det var det. Jeg har... Høj, for se, hvad den sendt. Jeg kan konstatere, at du har haft forbindelse med om man synes, at... Jeg får noget, Anna. 8, 9, 10, 11, 12. Det var sørme hurtigt. Jeg synes, at Per har fortjent de 15 kroner. Ja. Det synes jeg, at han har. Han fik en stor CD. Det må jeg sige. Ja, og så vi sender ham på vej til dig. Du skal sende en mail. Som du kan se inde på vores hjemmeside. Altså... 3 gange Sort de grønne psykopater på B3. /lort.dk. Okay, men vi skal snart til at runde af, så det skal ikke lige svære med en lille brud. Nej. Ja, okay. Ja. Nej, lad mig. Ja, det var en ordentlig luftbrud. Sådan en gamle gris. Nej, stop den. Altså, det kommer af programmet lige om 20 minutter. Først lige her vejrudsigten.